Jeg havde lige glemt, at jeg var ved at koge æg derhjemme. Så blev jeg nødt til at skynde mig en eller helvedes fart. Æggene skulle nøge hen og blive hårdkogt æg. Jeg magtede sgu heller ikke til Sandra hjem. Hun skal flyve resten op i sofaen som en korkprop, der bliver skudt ud af en vinflaske med 200 bar, når først hun finder ud af, at æggene de bliver hårdkogt. Ja, handlingen var der udelukkende følger af mit overforbrug af crystal meth. Det er det udmærket, at jeg er klar over. Ja, det forklarer jo ikke min evne til at skulle tjene samfundet på den måde, som jeg nu har gjort. Undskyld, I har vel ikke flere af de her fedbamser, der er sådan eventuelt den grønne slots, det kunne jeg fandme godt lide at drikke. Nej. Nej, okay så. Jamen, jeg gav den i hvert fald 110% med den speed, hvorefter jeg ramte de 250 km på landevejen i min Toyota Grina, og jeg heldigvis lige mistede en byzone. Så ramte jeg skulle lige kinesisk gymnastikhold, der åbenbart havde samling den weekend der. Og skal jeg starte en Emil for den hed tomatmos, da jeg først kværnte mig igennem den samling der. Samtidig så fik jeg jo lige smækket luften taget op på kabinen, så jeg skulle nødig have den klamme lugt af gule kineser indenbords. Jeg går af lugten af tyktarm gang 10. Rød grød med fløde, hvis det ikke er et begreb, de glemmer lige forløbig. Jeg skal da øve lige på ham til at Downforce heller ikke et begreb, de skide kinesere kender til. Fordi vores satan nemmere flyvende, da jeg først fik klippet benene af dem i den fart der. I røg direkte til Chengtangland, inden de kunne nå at sige nudel, før de blev smasket til en stor møding. Den ene af dem blev... Den ene af dem fik da også lige spidet sin lille pikkemand på antennen på den skide Carina, inden han ramte en gule punkt bagved. Så ikke nok med at have allerhelvedes travlt, så blev jeg fandme rasende, da jeg skulle til at vaske bilen. Der brød mine indre dæmoner bare frem, kan jeg godt fortælle dig. Er du sikker på, at det ikke er en guldbejer, der står derovre? Jeg kunne satme godt bruge en guldbejer, jeg havde lovet for. Du har kraftedeme glemt det, kan du? Nu har jeg jo egentlig gjort samfundet en kæmpe tjeneste, hvis man kan sige, ja, smadret tjeneste ved at fjerne de skide kineser fra gaden. Vi kan fandme ikke have de hundeæder til at rende rundt, der er kraftedme ikke en labrador, der kan gå trygt i deres samvær. Ja, efter min mening, så er det klart, så burde jeg da klar for en dusør på lidt moneter og eventuelt noget crystal meth. Alt andet ville da bare være det samme som et analt orgie mellem 5 bøssevenner. De skal da skydes til jorden. Og så vil jeg øvrigt også gerne bede om et bajer. Nu er jeg kraftedeme med spurgt, men guldbejer længe nok. Gider du række mig den, eller hvad?